Goddag YouTube. Jeg laver den her video, fordi at, der stadigvæk er mange, der spørger efter, hvordan man får automatiske alerts, når du modtager penge over MobilePay på stream. Det lavede jeg et system til helt tilbage i starten af 2017, som den dag i dag har, jeg tror det er nogen i 140.000 alerts eller sådan noget, der er blevet lavet igennem det. Og donationer for omkring 3 millioner eller sådan noget i alt. Med omkring 500 danske streamere, der bruger det dagligt. Så man er en lille forklaring. Det er det nogle af dem, som blandt andet er oprettet i systemet. Men i forhold til MobilePay, så der er forskellige måder, du vil kunne få det på. Hvis du er en større streamer, og rent faktisk har dit ting registreret, som, hvor du har et CVR-nummer, så har du mulighed for at oprette sådan noget payment service ting igennem det her, hvor at man egentlig laver en custom version af Streamlabs, sådan her, hvor at folk lige så kan gå ind og skrive deres besked. Og så i stedet for at der kun er PayPal, så vil de også kunne vælge MobilePay. Det kræver så, at du bliver oprettet med en payment service provider. Som for eksempel Europay eller sådan et eller andet. Der er alt efter, hvor hurtigt du vil have udbetalt pengene, så er der lidt forskellige gebyrer på det her. Men altså selv det dyreste gebyr er 1,7%. MobilePay tager lige omkring 3-5% alt efter, hvor lille og stor en donation der er. For de fleste, der vil det her ikke rigtig være attraktivt overhovedet, fordi at det kræver for det første, du har CVR-nummer. Og de fleste, der gør det på hobbyplan, der vil det ikke rigtig være. Der, altså, de vil bare møde jer, modtage jer pengegaver over privat MobilePay. I skal huske på, at alt sammen er skattepligtigt. Ligegyldigt, hvordan du nogle gange kører det, så er alt sammen skattepligtig indkomst og skal indrapporteres til skat. Det vil jeg ikke gå mere ind i. Det må folk selv læse op på og vælge, hvor meget de indberetter og hvordan der er ledes. Nu har jeg bare oplyst, at det er skattepligtig indkomst. Det system, jeg lavede, eller har lavet her, det tager den her notifikation, du får på din telefon. Hvor at du har modtaget et eller andet antal kroner fra, her, i det her tilfælde, Victor. Den notifikation her, sender den via en app, der hedder Pushbullet, til et script, der kører på min server, som så analyserer den her. Hvor at den tager en eventuel besked, beløbet og navn. Anonymisere navnet, så hvis at der står Jens Hansen, så vil den lave det om til Jens H. Og så sende den til Streamlabs, så den ikke ligger folks fulde navn, når de sender. For eksempel folk, der har meget specielt efternavn, eller et eller andet, nemt vil kunne findes frem til. Jeg vil stærkt anbefale, at man skifter ens MobilePay til at bruge et separat telefonnummer, og ikke dit hovednummer. Det vil sige, det har også en lille omkostning. I form af, at du skal købe et taletidssimkort. Du kan også, OK har noget, der hedder Basis, der koster 10 kroner om måneden, hvor du så har nummeret permanent. Taletidssimkortene, de udløber efter omkring et år eller sådan noget, og der er snak om, at de muligvis udgår helt på et tidspunkt på grund af noget nyt lovgivning i forhold til, at de skal være registreret med navn. Du kan også bestille dem gratis. Jeg tror, det er Libera, der har, hvor du kan bestille simkortet online. Bare sørg for, at når du bestiller det, at du vælger, at det skal have skjult eller hemmeligt nummer, så at folk ikke kan gå ind på Krak eller og slå nummeret op og finde din adresse. Og udover det, så tager jeg et lille engangsbeløb for at sætte det op på 50 kroner. Det burde alle have. Eller I er også velkommen til at soppe ind på min stream i en enkelt måned. Det er også fint. Det egentlig bare for at inddække de serveromkostninger, der er nu ved at have det her script kørende. Modsat nogle af de andre kopier, der er kommet af mit system. Så kører alt mit fulde server-site, så det eneste, det kræver, det er, at I har den her Pushbullet-app på telefonen. Og ikke andet. Der er ikke noget med, I skal have en hjemmeside åben. Der er ikke noget med, I skal have alle mulige programmer og alle mulige andet åben. Det eneste tilfælde, hvor I skal have noget åben, det er, hvis I bruger en iPhone. PT, så er det, eller
Og det vil højst sandsynligt fortsætte sådan, der er det kun muligt at gøre det på Android, fordi at selve notifikationen her, den kan en anden app ikke aflæse på en Apple-telefon. Du kan ikke lave en app, der har adgang til det her på, på Android. Der vil den bare poppe op og bede dig om at skulle give adgang til, at den må have lov til at læse dine notifikationer. Det er ikke muligt at gøre det på Apple, og jeg tænker ikke, at det nogensinde bliver muligt, fordi at Apple, ja, de er mere eller mindre kendt for alle deres ting, de er låst. Altså, det er jo så slemt nu, at de er begyndt at gøre sådan, at du ikke engang kan få skiftet batteri eller andet i telefonen uautoriseret, fordi så vil den lige pludselig sige, at batteriet det er ikke originalt og sådan noget i telefonen, og nægt og åbne nogle ting, og ja, det skal vi heller ikke komme alt for meget ind på, men Apples telefon er ekstremt meget låst, og kan meget, meget, meget få ting i forhold til, hvor meget du kan på en Android-telefon. Så i tilfælde, at du har en iPhone, så kan du stadigvæk få systemet. Det kræver så bare, at du bruger en virtuel Android-telefon. For eksempel det her, der hedder NoxPlayer. Der er nogle enkelte folk, der bruger BlueStacks også, fordi de af en eller anden grund ikke har kunnet få NoxPlayer til at virke. Men det her, det er basically en Android-telefon, hvor du har Play Store og så videre. Du kan logge ind og fuldstændig som var det en fysisk telefon. Der er ingen forskel. Det her, det kan I også bruge til, hvis I for eksempel vil kunne vise Snapchats og sådan noget på stream, så kan I installere Snapchat på den her, og så Window Capture appen. Hvis I ikke har en telefon, hvor I kan streame det fra telefonen af. Hvordan I får det? Jamen, der vil være et link ned i beskrivelsen, hvor at, der går I ind og søger ind af min Discord-server. Læs aktivitere reglerne for at få adgang. Her der har I et eller andet, hvor der står, det er bare sådan noget, så, altså brug din sunde fornuft, lad være med at være racistisk, lad være med at post porn og andet stødende ting og forskellige ting. Lad være med at reklamere, medmindre du har fået lov til det. Der er nogle kanaler og noget herinde, der er tiltænkt til deling af clips og sådan noget. Brug dem. Det er også muligt, I kan give jer selv roller, som forskellige ting. Som for eksempel streamer, YouTuber, hvis I har 3D-printer, der er interesseret i krypto og forskellige ting, så vil I også kunne få det herinde. Kommer ind på Discord'en, så vil det se ud på den her måde. I har regler på både dansk og engelsk. Der trykker I på den her for at acceptere reglerne. Hvis I er streamer, Twitch-streamer, kan I trykke her. Hvis I er YouTuber, 3D-printer, krypto, forskellige ting, så vil den tilføje jer som en rolle herinde, altså min test PR2TV-konto her. Det næste, I så gør, det er, at I går herover i siden, scroller ned, så har I MobilePay og andet gejl herinde. Der har I et donation live feed, der kan I se, hver eneste gang, der er en, der bruger systemet, så vil der komme en besked herinde, hvor den så står som anonym streamer selvfølgelig. Så altså, alle folk skal ikke kunne holde øje med, hvem og hvad og sådan noget. Men den poster herinde, så man kan se, at systemet rent faktisk fungerer. Men her, Guide Mobile Pay. Her der står i forhold til, at jamen altså, yes. Jeg har ikke mulighed for altid 24-7 øget support på det her. Jeg er kun mig. Jeg har ikke et eller andet hold eller et eller andet sådan. Men og det med et engangsbeløb på 50 kroner og så videre. Emulator og alt det her. Klikker på det her lille her, og så vil I så få adgang til selve den kanal, der hedder Guide Mobile Pay. Den skifter herude, som i et, hvor der så står, at jamen, hvordan det fungerer. Alt det med Big Nox og eller Nox Player. Så jamen, hvordan I installerer appsene, hvordan I sætter alle tingene op, og så den følger I bare. Sørg for et trin ad gangen. Sørg for at læse det hele. Ikke noget med at skimme hurtigt over det eller noget. Fordi der er flere API keys og sådan noget, der skal laves. Og sådan noget. Og når det er sat op, så vil det simpelthen bare fungere på den måde. I har den her push-bullet app på telefonen. Og I har en send test-notifikation og sådan noget derinde, som så vil poppe op på streamen automatisk. Og den, hvis I, når I så streamer, eller ikke streamer, så kan I gå ind, så slå den øverste fra her i, og så vil den så ikke sende nogen notifikationer, så hvis I får eventuelt sådan private overførsler eller et eller andet fra venner og sådan noget, når I ikke streamer, så vil I ikke blive tilføjet som donationer, og så slår I den bare til, når I streamer.
Og det er sådan set det, det er relativt simpelt. Systemet, det har kørt, ja, som sagt, siden 2017. Siden 2017, nogen i 100, nogen i 40.000 alerts. Siden der over 500 aktive brugere om dagen på det. Næsten 3 millioner i samlede donationer, der er lavet som alert. Så det var egentlig det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv ind i en PM til mig ind på Discord eller på Twitch eller andet, så skal jeg gerne svare på det. Og ellers så må I have det godt. Eventuelt sub til kanalen her. Jeg regner med at poste nogle andre tutorial-videoer også til, hvordan man gør diverse andre ting i OBS. Jeg har nogle andre projekter og noget også, som I muligvis vil være interesseret i. Så, men tak for den her gang. Hej hej.